Ja, vi har om bits og bytes, og det er udarbejdet af Camilla og mig, Britt og Amalie. Forskellen på bits og bytes er, at det er to måleenheder, rigtig mange mennesker forveksler med hinanden. Dog handler begge dele som regel om netværksforbindelser. En bit er et enkelttalsværdi, som enten er 1 eller 0, og det er den mindste dataenhed i en computer, det vil sige den mindste mængde information, som gemmes. En byte er en sekvens af bits, og oftest går der 8 bits på en byte. Det vil sige, at der er 8 megabit i 1 megabyte, og 1 gigabyte er 8 gange større end 1 gigabit. En bit er et binært ciffer og forkortes med et lille b, ikke et stort b, og det er der mange, der forveksler. Bits er også en forkortelse af det engelske binary digit og binary unit. Bits har to betydninger, binært ciffer og måleenhed for kapacitet. Bytes er en lagerenhed i en computer, kommer af det engelske ord byte, bide, men blev ændret til bytes med y for at undgå forvirring mellem bits og bytes.